Hej YouTube, det er mig, Fredemand Gameplay 123 sammen med Civic 121 Gaming, og vi vil gerne vise jer det her spil, der hedder... Hvad er det nu, hedder? Nej, helt seriøst, hvad er det nu, hedder? Hvad? Nå, det så jeg. Ermit. Ja, det var det, vi mente. Og det handler egentlig bare om krig og strategi. Så... Ja, det er lige stille. Så, ja, det gør vi. Lad os gå ind i den der Senshi 1, 2, 4, 1. Senshi? Er det, hvor hun svømmer? Senshi? Hvad snakker du om? Hvordan kan jeg komme ind? Nå, der. Den hedder Master Rasmus. Master Rasmus. Master Rasmus. Jamen, hallo, helt seriøst. Hvad sker der for folks navne i det her spil, mand? Kommer du ind? Jeg kan sgu ikke finde... Du kan være på min hold, kom så. Jeg kan fucking ikke finde noget af Master Rasmus her. Så refresh. Skynd dig, mand. Nej, jamen, hallo, jeg kan godt finde det. Det er bare fordi, at det er bare fordi, jeg ikke kigger ordentligt efter. Jo, så går du ind i den, mand. Refresten. Det er Nå, den er sgu da lige der. Det var den øverste. What? Lol. Kom ind i. Hvad så med den der... Den der, der hedder Knobas. Fuck, det er altså det der. Knobas. Sæt den lige på pause, indtil vi finder en bane. Ja, vi pauser lige videoen, indtil vi finder en bane, så... Jeg tror godt, at de vil være sige. Ja, men nu vil jeg sige det, for det fik jeg lyst til, så ja, hej. Og så er vi tilbage. Vi er i gang. Og vi spiller om sejren. Sip, jeg kan lige så godt sige det, jeg vinder. Det gør jeg jo. Det er jo fordi, at du ikke kan finde ud af noget, så vinder jeg jo. Alle ved, at jeg vinder, hvis det er også du. Det ved alle. Så det skal jeg bare lige vide med det samme, fordi jeg er bedre end ham, så det er der ikke rigtig noget at sige til. Så. Det er jeg jo så. Det synes jeg bare lige skulle vide, ikke faktisk? Ja. Sip, hvis du skulle beskrive det her spil fra 1 til 10, hvad vil du så give det? 0? 8. Nå, 8? Nå. Ja. Og bare lige så jeg ved det, så at det her spil ikke muligt på andet end computer. Jo, det er faktisk også muligt på PlayStation, er det ikke? Man kan da godt få Steam på PlayStation. Nå, ja. Ja. Og hvis man er til krig, fremtid og strategi, så er det her et spil for folk. Så er det her noget, man kan lide. Er det ikke også rigtigt, Sip? Ja, jo. Det er godt. Du skal ikke sidde og modsige mine teorier, for det er rigtigt. Og det ved du godt. Slam mommies. Sagde jeg lige det. I får bank, ikke? Jamen det gør jeg. Har du set helt seriøst? Men prøv at se, jeg smadrer lige der. Fuck! Det er egentlig rimelig overdrevet, at man egentlig bliver skadet så meget af nogle fucking missiler, når man er sådan en lasermand. Haha! Lær det, noobs! Prøv at se, hvor vi nakker jer, men det var der hele tiden. Nej! Pis, mand. Og jeg blev nakket af en kanon. Ej, hvad sagde du? Jeg skal lige have den her med mig. Jeg venter. Kom nu. Ja, tak. Mega hurtigt. Nu dør du, Sip, nu dør du. Jeg fik dig. Det var sgu da, jeg kan sgu da sætte det op, mand. Ej, hvor dum, nej. Hallo, vent lige, jeg skal lige gøre noget.
Helt seriøst. Er din ven seriøst FK? Jeg dør, mand. Min lyd, den er altså rimelig syg. Prøv lige vent. Hvad skete der? Eller jeg kan ikke få mit lydnet, hvad jeg gør opsigt. Ja. Altså jeg kan ikke få min lyd op der. Nå, det er også ligegyldigt. Ja, det er fordi, dernede hvor du kan mixe sådan noget, hvor, hvad du vil have høj lyd og sådan noget, der kan jeg ikke få det op, fordi at jeg er i gang. Lol, der holder sådan en mega random tank dernede. Prøv at se, der holder sådan en random tank dernede. Døs. Nu dør du, nu dør du, nu dør du. Jeg sagde det jo. Vi har bare bygget den jo. Hvorfor kan jeg ramme din ven? Og det er fordi jeg flyver. Der kommer mange missiler. Hold da kæft. Lol. Prøv at se, hvor mange ting der bare er der, mand. Det er da helt vildt. Missiler. Går du væk? Kom, så tager du kæmpe, Sepp. Tager du kæmpe? Kom op og kæmpe som et fly. Nå, jeg havde lidt også, så dør han bagefter mig. Jamen, det var ham der nærmede mig. Og det brød jeg mig egentlig ikke om. Der er en kanon der. Der er godt nok mange kanoner over på startbanen. Hvad sker der? Min lægger mega meget. Det gør min bare ikke. Haha, lær det. I har mange kanoner dernede, mand. Jeg skal lige herover hen med. Lol, du fik ham. Kom, Sepp, kom op i flyform og kæmp. Kassa, lille Pepsi. Det vil du ikke, hva'? Skal du være næsvis? Det er egentlig rimelig fedt. Jeg vil helt klart anbefale det her spil. Det er rimelig nice, hvis man skulle have det. Okay, vores ting der overalt. Vores ting der overalt, det skader rimelig meget. Jeg står på dem. Jeg er bugget. Ej, det var åndssvagt det. Hallo, jeg er bugget, Sepp. Ja, jeg buggede mine egne kanoner. Er det ikke løgn? Ja. Jeg lægger. Nej, så går du op i fly lige når jeg går ned.